undskyld, jeg tager over mig. Jeg ved ikke helt, hvad det mener. Dansing. Nå, hej, jeg hedder Thomas. Ej, hun var flot, mand. Jeg fik hendes nummer! Det var faktisk det, jeg valgte dig. Fuck, jeg har ikke engang tænkt, hvor man skal stå. Hvad er det, hvordan du kom til? Så kommer frem. Yes! Det er en spil kraftreaktion.